Velkommen til videopodcasten for dig, der gerne vil være mentalt stærkere. Mit navn er Bjarne Nielsen, jeg er NLP Master Coach, og jeg er drevet af at hjælpe mennesker med at udnytte deres fulde mentale kapacitet og have et stærkt og positivt mindset. Velkommen til podcasten fra Mental Vinder, 1% bedre hver dag. Jeg har glædet mig rigtig meget til den her episode af podcasten, fordi jeg har besøg af Torbjørn Saltorp. Torbjørn Saltorp, hvad kan vi sige om ham? Jamen for mig er Torbjørn verdensmester. Eller har det sorte bælte i at forstå mennesker og læse mennesker, hvordan de agerer med sig selv, men også det samspil, de har med andre. Og Torbjørn, han er 56 år. Det kan jeg ikke se på ham. Han vil lige aftale, jeg skulle sige. Har to børn. Og når jeg kigger på hans CV, så ved jeg næsten ikke, hvor jeg skal starte og slutte. Men der er i hvert fald en stor videbegærlighed hos dig, som har gjort, at for mig er du bare mesteren, når det handler omkring talentidentifikation, udvikling af psykometri. Og det skal Torbjørn nok lige fortælle, hvad det der psykometri er for noget med. Det er noget med test og finde talenter. Og så er han bare et menneske, som jeg nyder at være sammen med. Så velkommen til, Torbjørn. Mange tak, Bjørn. Ja. Så vi skal jo snakke lidt omkring, og ja, hvis man gerne vil være mentalt stærkere. Ja. Men allerførst, så kan jeg godt lige tænke mig at høre, hvad er du egentlig optaget af lige for tiden? Jeg er meget optaget af lige for tiden, så er jeg meget optaget af scale-ups. Hvordan virker de? Hvordan virker de ikke? Ja. Noget af det, vi har arbejdet med i virkeligheden i mange år, men nu arbejder sådan ekstremt tæt med, det er, når du har en iværksættergruppe, der starter op, de har en succes med et eller andet, folk kan lide produktet, folk begynder at kaste penge efter dem, ja. Og så kommer du til den der næste fase, hvor du så skal blive et rigtigt firma. Ja. Og den der fase, der er det jo, det er ikke altid dem, der startede, det passer ind i den, eller det i hvert fald skal de tit at redefinere sig selv, hvem er det, jeg skal være i den nye fase. Ja. Og det her med at få de rigtige folk ind, der kan køre den her hurtige stigning i det, det er sindssygt komplekst. Ja. Alle folk elsker at tale om high performance teams. Hvis de vidste, hvad videnskaben var bagved, vil de fleste bare sige, at jeg tør aldrig sige ordet mere. Yeah. Og det er noget af det, vi er blevet super knivskarpe til. Ja. Og det til daglig, så går du rundt i Talents Unlimited? Det gør jeg. Mm-hmm. Og er det, man kalder chefpsykometriker, det vil sige, at jeg udvikler testen. Yeah. Så vil jeg sige, en meget dygtig videnskabsmand, der hedder Leo Schmidt, ja. Som når Torbjørn har fået nogle sindssyge idéer, så tester han også lige, at de sindssyge idéer holder kontra forskningen og den slags ting. Ja. Og den test, undskyld jeg afbryder, men testen hedder Talenttest TT38. Ja. Ja. Det bliver kaldt TT38, og er egentlig fordi vi måler på 38 parametre. Mm. Og ud fra det kan vi så sige 139 ting om et menneske. 139 ting. Ja. Yes, og den er sådan, man kan sige, det er en moderne test, så den er meget stabil, så det vi har målt dig på i dag, er der også en stor sandsynlighed for, at du har det meste om 10 år. Ikke at du er fuldstændig identisk, men den er sådan den mest stabile test, der findes på at forudsige folks adfærd. Ja. Det er den styrke. Fedt. Og en af de ting, som jeg har hørt sagt om dig, det er jo, at du er faktisk et menneske, som begyndte at bruge positiv psykologi 7 år, før det egentlig blev et hit. Ja, det er, sådan, det er lidt rigtigt. Jeg fik min egen fabrik i 93, ja. Og det er jo sådan 7 år før. Og den prøvede jeg faktisk at bygge op på nogle af de træk, der ender med at være det, Clifton og Seligman når frem til omkring år 2000. Var den egentlig bygget på nogle af de samme træk, med det her med at finde ud af, hvad folk har styrker til at bruge det styrkebaserede, og hvordan gør vi det enkelte team robust, hvordan gør vi den enkelte person robust. Så jeg plejer at sige, at jeg var med helt for spydspids, fordi at selvom jeg utrolig godt kan lide den klassiske psykologi, og synes, at der er vanvittigt mange sandheder i det, jeg ser mig ikke som den ene eller den anden side, så vil jeg også sige, at på det tidspunkt var vi sådan lidt med, det er galt med dig, Bjørn. Vi glemte måske lidt at tale om, hvad var det, der var godt ved dig, og hvordan kunne vi bruge det på en fed måde. Ja.
Martin Seligman og Clifton er nogle af faderne til positiv psykologi. Ja, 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 og det styrkebaserede og hele det der. Ja. Yes. Ja. Så jo, jeg plejer at sige, at jeg var med fra før starten, og har synes, at det var en utrolig spændende vej at gå. Og basalt set kan man sige, at den klassiske psykologi måske lidt kigger på, hvad der er galt med os. Ja. Og den positive psykologi kigger lidt på, det der er fedt ved dig, Bjarne, hvordan bruger vi det mest optimalt på dig? Ja. Så det er sådan en forskel. Ja. Yes. Og nu kender jeg jo selv talenttesten og arbejder med den, og det er også derfor, jeg har... Nu siger jeg, at jeg forelsker mig i den, og det er måske et forkert ord, men alligevel at du har været med i mange år, ja. Det må man sige, ja. Yes. Ja, og der kan den altså bare noget. Ja. Så det er det, du optaget lige for tiden her. Og du er jo et menneske, ligesom alle mulige andre, der lytter med og har oplevet op- og nedture, og nu snakker du om det her klassiske psykologi, måske det, der er galt med os, positiv psykologi, det vi er gode til. Ja. Hvis du sådan skulle kigge tilbage, hvad er du så egentlig allermest stolt af at have opnået i dit liv eller udrettet? Jeg tror egentlig, det der altid har været, jeg blev meget tidlig salgschef. Jeg skal være helt ærlig, Bjarne, så var jeg egentlig ikke en særlig god salgschef. Jeg var sindssygt god til at få sælgere til at lykkes. Uh-huh. Så i stedet for, at jeg gik ud og solgte mere for mine folk, så fik jeg mine folk til at sælge dobbelt så meget. Uh-huh. Og hele det her med at bygge et værktøj, som er sindssygt effektivt til at forløse folk i. Det er vel nok det, der min stolthed ligger, ja, med at kunne finde ud af, jamen, hvordan er det, Bjarne skal spille verden godt? Ja. Hvordan er det, Torbjørn skal spille verden godt? Så den der med at kunne gøre det meget præcist, og få... Jeg har tit mødt nogen, hvor jeg fik at vide, jeg plejer at sige, når min yndlingshistorie var, at Danmarks højeste HR-direktør, jamen, hende fandt jeg i en økonomiafdeling, sad hun og lavede lønbogholderi, og jeg skulle snakke med hende, fordi de lige havde fyret hende, og ikke gad at have hende mere. Så løb jeg op til direktøren og sagde, hende skal jeg bruge som HR-chef. Og han stod bare, er du sindssyg? Ja. Og i dag er hun for et af verdens største firmaer, HR-direktøren. Ja. Og hele den der forløsning med at se, hvem folk er, hvad er det, du er god til, hvad er det, din unikhed ligger indenfor, men også en forståelse af, hvad er det, du har udfordringer med. Men at få det der til at spille sammen ind i teams, ind i organisationer og få det bedste ud af folk, det er altid det, jeg har været mest stolt af. Ja. Og når jeg har været sammen med dig, så er rækken er jo lang af de eksempler, du kan hive frem netop, hvor der har været en topledelse eller en ledelse, som har sagt, vi bliver nødt til at stoppe samarbejde med den her medarbejder. Ja. Og hvor så du er kommet ind og med talenttesten antager jeg og sige, prøv lige at kigge på det. Præcis, det her lys. Præcis. Ja. Der er mange eksempler, men det er måske også lige så meget at sørge for, når du ansætter, at du så ikke ansætter det forkerte person ind til teamet, til jobbet, til lederen. Ja. Eller netop gå ind og sige, nu har du den her medarbejder, og personen er egentlig vældig i organisationen, men passer måske ikke ind i jobbet, så hvad er det for et job, vi så skal have dem over i stedet for? Ikke? Ja. Så den slags ting, synes jeg, er en fornøjelse at arbejde med. Ja. Og så vil jeg sige, så er det jeg får lov til i dag, den luksus, jeg har, det er, at jeg arbejder sindssygt meget med bestyrelser og direktioner, ligesom du selv gør. Ja. Og sørge for at få dem, altså en flok ledere, til virkelig at kunne noget sammen. Ja. Ja. Og det er både, hvor du er med i en bestyrelse, men også kommer udefra. Ja, også kommer udefra. Ja. Yes. Ja. Så det er en stor fornøjelse, fordi hvis vi får lederen til at virke, så får vi sgu tit også lykkelige medarbejdere nedenunder. Sjovt nok. Sjovt nok. Ja. Så du kan løse 10 menneskers liv på at arbejde med en person nogle gange. Ikke? Ja. Så. Spændende. Yes. Spændende arbejde. Yes. Ja. Så det var lidt, hvad du sådan, når du kigger tilbage. Mm. Ja. Nu, vi har jo det her begreb i mentale vinder, så jamen, hvad er det at være en mental vinder, eller... Ja. Hvad kendetegner en person, som har mental vinder adfærd? Ja. Hvordan vil du definere det? Altså, der er sindssygt mange steder, man kan gribe det her fra. Ja. Og jeg tror nok, at jeg vil gå en lille smule, det jeg kalder Marcus Buckingham på dig, og så sige, at en mental vinder, det er en, der virkelig har en komplet forståelse af, hvad er mine styrkeområder. Mm. Også hvad er mine non-talenter, altså hvor er det, jeg skal hente hjælp henne. Ja. Og gennem denne her forståelse kan zoome ind på at lave det, de er gode til, eller kan blive fantastiske til. Og så samtidig også har en plan på de ting, som de måske er mindre gode til,
om hvordan fælder disse ting med ikke. Mm, ja. Og det skal nogle gange laves sammen med en leder eller en træner eller et eller andet den stil. Men det her med at finde ud af, hvad er det unikke jeg, hvor er det, jeg kan noget, der er mere end. Og så give det utrolig meget fokus. Det er nok sådan hovedtrækket. Ja. Fedt. Yes. Så. Mm-hmm. Ja. Det kan jeg godt lide. Yes. Ja. Ja. Super. Hvis vi så siger, i sportens verden snakker vi meget omkring, at man får en medalje, og den er flot, og forestiller med den, holdt op, hvor den bare ligger. Men der er også en bagside. Ja. Ja. Og det ved jeg, at du ved rigtig meget om, og hos jer bruger jeg begrebet dark sides, når vi snakker talenter. Ja. Hvis jeg rigtigt. Men hvis nu bare siger, holder den på den her, jamen hvad er kendetegnet for en, der har mental taberadfærd? Altså det modsatte af mental vinder. Hvad er det, vi oplever? Der kan man, man gør næsten det samme, som jeg foreslår. Og så gå fra mental taber til mental vinder. Fordi man kan også lidt blive typen, der siger, om det kan jeg ikke finde ud af. Mm. Det gider jeg ikke slås for. Jeg gider kun at lave de der ting. Jeg gider ikke lave nogen som helst af de svære ting. Ja. Så man kan også, man kan både tage talenterne og så få total vinderadfærd med dem, men man kan også tage talenterne og så i virkeligheden køre taberadfærd med dem. Men der er to ting, der vil gøre dig til taber. Et er at fokusere på det, du er dårlig til, og bruge din tid der. Mm. Bliver du meget ulykkelig, du bliver meget træt, du får migræne, vi kan køre i alle mulige sygdomme, du faktisk lægger på dig selv. Ja. Så den her perfektionistens vej mod, jeg skal også være god til alt det, jeg ikke er god til, det er en taberadfærd. Den anden taberadfærd, det er lidt den her med, om jeg kun er interesseret i at være optimistisk, så nu vil jeg kun være optimistisk. Jeg gider altså ikke andet end at være optimistisk. Men i stedet for at sige, jamen, har jeg måske nogle andre talenter, jeg har for eksempel optimisme højt, men jeg har også strategisk, som er god til at analysere situationer. Lidt kvikt måske. Du har for eksempel analyserende, kan jeg huske, du har noget af filosoferende, der går lidt anden vej. Ja. Men det gør så, at nu kan jeg både være happy, easy going og optimist, mm-hmm. men jeg kan også bruge min strategisk til at sikre mig, at den ikke går hen og bliver naiv. Ja. Så nu har jeg kombineret to talenter, og så kan jeg pludselig lidt mere, end jeg kunne før. Jeg kunne bare sætte mig ned og sige, jeg gider ikke noget med undtagelse af, at det er positivt. Ja. Så det er den her med at have en dynamisk tilgang til ens talenter, og ville videreudvikle dem og kombinere dem på nye måder. Det er det, der skaber en vinderadfærd. Og allerede nu her, kan jeg lytte, så ser jeg bare, at Torbjørn, han kan bare noget der, fordi jamen, vi har jo 34 talenter, som vi starter med, men nu begynder han allerede nu her, og du begynder at kombinere dem, fordi så får vi jo netop et mix eller en ny adfærd, kontra hvis vi bare kigger på det enkelte talent. Ja. Amerikanerne kiggede meget på sådan et talent ad gangen, ja. da de kommer frem med en værdi, en styrke ad gangen. Ja. Og det er ikke fordi, det er dumt. Altså, men det var bare sådan lidt, det var i det forrige årtusind, hvis jeg skal være en lille smule hård ved det. Ja. Det, der er super spændende, det er måske i virkeligheden at blande dine talenter og finde ud af, hvordan er jeg så helt unik, og hvor mange ting kan jeg egentlig bruge det til. Ja. For eksempel så vil man sige, at jeg har et tal, som er analyserende meget lavt, men jeg har så to andre talenter, som gør, at jeg egentlig er meget god til tal, men på en lidt mere overordnet måde. Mm. Og så får jeg levet til at hjælpe mig med det detaljerede talarbejde. Ja. Men stadigvæk så lægger jeg mit arbejde ind i et måske lidt mere overordnet talarbejde. Og det er sådan den der med måske lige så meget at sige, okay, så jeg har de her talenter, men hvordan kan jeg også noget af det, jeg har lidt sværere ved? Hvordan kan jeg kombinere det? Ikke? Ja. Så igen, det her med, at man kan meget let i styrkerne gå hen og blive udynamisk, hvor at det, jeg tror, der er sådan hele hemmeligheden bag at have en vindermentalitet, det er at bruge sine talenter dynamisk og sige, hvor vildt kan jeg gøre det? Altså, hvor langt kan jeg tage det? Ja. Hvordan kan jeg kombinere det her på en ny måde og så få noget unikt for mig, som ingen andre kan efterligne, fordi det er kun lige mig. Mm. Det er jo sådan, at de talenter, du for eksempel har i toppen, hvis vi kigger på din top 9 og din bund 6, jamen så er det 1 ud af 34 millioner, der har den samme talentblanding, som du har. Ja. Så derfor er du faktisk ret unik. Ja. Og man,
sådan en som mig postulerer lidt, at måske handler livet om at finde, hvordan er min unikke vindermentalitet vej? Hvordan finder jeg derhen? Ikke? Ja. Og du kan ikke efterligne naboen, jeg kan sige. Og det er jo meget interessant, det du siger der. For der er to ting, jeg sådan lige vil dele nu her. Men, ja. Men den her, der er en, der siger sådan et ordsprog. Så den, der går i andres fodspor, kommer aldrig foran. Ja. Og med det, du siger der, hvad får du så lyst til at køre med kommentar til det? Altså, det er jo egentlig lidt det, jeg siger. Det er, at den her få selvforståelsen først. Mm. Og så måske også lidt accept af, altså der er der talenter, jeg godt kunne tænke mig at have, men som jeg ikke får. Ja. Men have den her forståelse af, hvad jeg er god til, hvad jeg er dårlig til. Og så sige, men hvordan kan jeg bygge på det? Hvordan kan jeg få det til at give en højere enhed? Ja. Det er meget sådan i talentpsykologien, ja. Det man kan kalde den mentale vindervej. Ikke? Ja. Og ja, hvis du prøver at gøre det samme som de andre, vil du finde ud af, at du er en middelmodig version af de andre. Ja. Og så har den fuldstændig ret, så bliver det i andres fodspor ikke din egen vej, nej. Hvis man kan sige det sådan. Og det ja. Er jo også, jeg kommer jo så ud af også kampsporten, og der siger man også, hver kriger sin vej. Ja. Og det er også lidt et udtryk for, at du kan godt følge en mester et stykke tid, men så er du nødt til at gå ud på din egen vej, fordi... du gør det anderledes, end andre gør. Ja, ja. Fedt. Yes. Mm. Så den anden ting, det her med at være en mental vinder, eller have mental vinderadfærd, fordi vi lever i en verden, hvor tingene går sindssygt hurtigt. Ja. Og det her med, er der forskel på, hvor langt der er fra tanke til handling hos den mentale vinder, kontra den mentale taber? Ja. Altså, det vil jeg mene, der er. Jeg tror, jeg har lige siddet en tilbagemelding med en person, som har et absolut vinderjob hos Danmarks største virksomhed. Og der er mange, der vil kigge på hende og så bare tænke, at hun er total vinder og sådan noget. Ja. Men hun har haft en periode, hvor at det meste af hendes arbejde faktisk har ligget i hendes bundtalenter. Så grunden til, at jeg talte med hende, var, at det kan godt være, at alle andre sagde, at hun var en vinder, ja. Men hun var ved at gå død i det. Altså, og hun var ved at forlade arbejde, og hun var ved at blive sur på chefen og alt muligt. Og det handlede om, at hun havde fokuseret forkert. Og vi henter vores energi ved at lave det, vi er gode til. Mm. Så for eksempel, jeg ved, at du har lærerne meget højt. Ja. Så hvis du kan lære noget nyt i det, du skal lave, så er det sgu lige før, jeg kan sætte dig til alt muligt. Ja. Og der er mange ting, hvor man ellers vil sige, om det er slet ikke Bjarne. Men hvis du virkelig følte, at du lærte noget unikt ind i den situation, så vil du alligevel tænde på det, alligevel gøre det, selvom vi har sagt, det er jo slet ikke Bjarne at gøre det. Ja. Og på den måde, så kan man ved at have en høj selvforståelse og bruge tid på at forstå sig selv, og bruge coaches som dig, så kan man komme meget tættere på at få et liv, hvor man står om morgenen og glæder sig. Mm. Man kan løbe længere i løbet af dagen. Ja. Man kan lykkes med mere set udefra, altså man bliver opfattet som mere ansvarlig af andre. Mm. Uansvarlige mennesker, det er normalt folk, der arbejder i deres ikke-talent eller deres non-talent. Ja. Det er sådan set uansvarlige mennesker ud. Ja. Det samme menneske kan vi flytte en lille smule rundt på i organisationen, og så nogle gange få dem til folk, der står bare og tænker, åh, var han god, hvor fanden kom det fra? Ikke? Ja. Han var da sindssygt dårlig før. Ikke? Ja. Så det er den her med... Altså, hvis jeg skulle give to råd, så kend dine egne talenter. Ja. Sørg for, at dine ledere kender dine talenter. Ja. Hvis du har de to ting, så kan du få den her vindermentalitet. Er du helt blank på det, så er det jo kun de ansvarlige og de målrettede, der vinder. Og det er også derfor, vi ser så mange af dem lykkes i sport. Ja. Fordi de er nogen, der bare pisker dig ud af, og det gør de lige meget, om de har fundet ud af, om det, ja, de elsker deres sport. De pisker bare dig ud af. Ja. Og så kan du faktisk nå rimelig langt, men jeg er selv en af dem, og jeg har for eksempel jo været elitesportsudøver, indtil jeg var 13. Ja. Og så løb jeg pludselig ind i folk, der havde talent for mit sport. Og så gik jeg jo sådan fra at være nummer 1, 2, 3 til lige pludselig at være nummer 27, 38, 45 på én sæson, ikke? Ja. For jeg havde ikke talent for det, men jeg havde slideren. Ja. Og slideren er jo fed, fordi den har jo mental vinder. Træk i sig, men den kan kun skaffe dig et stykke af vejen. Ikke? Talent skal ligesom skaffe dig resten af vejen. Ja.
Og man kan sige, du kan gøre alle til mentale venner ved at sørge for, at de virkelig forstår deres talenter og non-talenter, ja. Og ved at sørge for, at deres leder forstår deres talenter og non-talenter, for så kan lederen bruge dem rigtigt. Ja. Og så lige pludselig står alle og siger, ej, hvor han er ansvarlig. Det er egentlig sjovt, han er ansvarlig i bunden, men du synes, han er ansvarlig. Jamen, det er, fordi han arbejder efter sine talenter. Ikke? Og efter sine top-talenter. Ja, præcis. Ja. Vildt interessant, det her. Yes. Så det, jeg sidder med, i hvert fald et rigtig godt key takeaway, det er også det, du siger, men det her med at have selvindsigt. Ja. Yes. Kende sig selv. Og vel endnu mere vigtigt som leder. Fordi for at kunne lede andre, jamen, så er det godt, at jeg ikke finder, hvordan jeg skal lede dem, men først og fremmest, så skal jeg kunne lede mig selv. Så er der en eller anden, der har sagt. Ja. Mm. Og så er der en anden ting, leder jo ikke ens. Nej. Altså, der er nogle talenter, vi ved, kan være gode for ledelse. Men jeg kender godt nok mange forskellige ledere, der er helt vildt hver sin retning. Ja. Og alligevel fuldstændig fantastisk for deres folk. Ja. Så som leder er det vigtigt at kende sig selv, for at man kan lede andre. Fordi hvis man ikke kan forstå sig selv, så er det fandme svært at forstå andre. Ja. Men så kan du være alle mulige typer. Du kan være den hårde type, du kan være den analytiske type, du kan være den bløde type, være den, der læser mennesker, du kan være den, der elsker at udvikle, du kan være altså alle mulige retninger. Ja. Men hvis du har den der selvforståelse, så kan du gøre dig selv og sige, okay, det er her, jeg er unik. Mm-hmm. Det er her, jeg kan gå foran folk. Det er her, jeg kan få følgeskab fra folk. Ja. Og så behøver du ikke at være copy-paste Torbjørn eller copy-paste Bjarne, men hvis du kan have sådan en som dig til at hjælpe dig med at finde ind til, hvor er det, jeg er den unikke leder, så bliver det også meget lettere at tage det her lederskab og få følgeskabet af den grund, når du har en forståelse af, hvem fanden er jeg, og hvem skal jeg lade være med at være lige så høj grad på ledelse. Ja. Der er også ting, man skal prøve at lade være med at gøre. Sådan. Ja. I Talent Unlimited, så hører jeg sådan sige, det gælder om at undgå at blive slave af dine talenter, men tage kontrollen. Ja. Det giver, kan du sætte nogle flere ord? Det giver i hvert fald mening for mig, men Det er, jeg er selv individorienteret højt. Det er sådan, der er gode til at læse mennesker. Ja. Og så har jeg strategisk højt, og det er sådan nogle, der er gode til at lave planer og regne politiske spil ud, kan man også sige. Ja. Og så kunne man jo så lidt sige, okay, så skal Torbjørn sidde og rekruttere, fordi det er han virkelig god til. Men det kunne godt være, at det på et eller andet tidspunkt keder mig. Ja. Og jeg gerne vil bruge det til noget andet. Og det kunne så være, at jeg vælger, at nu videreudvikler jeg på de her to talenter, og bruger det så til at begynde at udvikle videre med, for eksempel. Og det er måske den der forskel med på at se sig selv som én ting, frem for at se, at mine talenter giver mig mange muligheder. Mm. Og det er lidt det, jeg prøvede at sige med det udynamiske. Jeg kan kun være optimistisk. Ikke? Eller hvad kan jeg måske også bruge min optimisme til? Ja. Og det er nok måske det, der specielt giver inden for talenter, om man er en mental vinder eller ikke er en mental vinder. Det er, om man ser sig selv som en boks, der er lukket og ikke skal videreudvikles. Eller man ser sig som en fantastisk masse ting, du har nogle super energier her og her, du har nogle supermans powers på nogle ting, og hvordan får jeg dem endnu mere i spil? Og det er sådan den store forskel på vinderen og taberen, hvis man kan sige det sådan. Helt vildt god betragtning, det der med boksen, og kan jeg åbne den og få den ud? Yes. Du kan se det selv, hvis vi går til en af dine sportsgrene, Victor Axelsen. Hvor hvem sådan er? Ja. Se noget af det arbejde, han har lavet over den sidste sæson, som man virkelig siger, man skulle ikke være sportsstjerne i det i 2020. Ej. Og så man alligevel nogle af de kampe, han kom op til, hvordan han kom egentlig mere forberedt, mere nuanceret i sit spil, mere præcis, og så videre. Så han er ikke en mand, der satte sig derhjemme og græt og tænkte, nu kan jeg ikke tage til store turneringer over hele verden. Han er en mand, og han havde sygdom, og han havde alle mulige forfærdelige ting, der spændte. Men han har jo siddet og tænkt, okay, hvordan bliver bedre? Ja. Og taget sine talenter og ligesom gjort dem endnu større. Mm. Altså besluttet sig for at bruge dem endnu mere præcist. Ikke? Ja. Jeg husker, jeg så en kamp med ham, hvor han bare stod og sagde, og den anden blev ved med at tænke, at den må gå ud. Og det gjorde den så bare ikke med en halv millimeter hver eneste gang. Ja. Og altså... Det er jo også en, der sådan lidt besluttet for, hvor langt kan jeg tage det her til land, ikke? Ja. Og som ikke holder op med at bruge det. Og det er jo let at se i sportens verden. Mm. Det er meget mere komplekst i arbejdsverdenen at få den her forståelse af,
hvem er, hvordan kan jeg tage det her videre til næste niveau? Og det er jo også derfor, der findes folk som dig. Ikke? Ja. Og det er jo også den der med, at i sportens verden, der er det jo tilladt at, yes, ja. Jeg har gjort det. Yes. Og det, er det en regel, der hvor du kommer på de bonede gulve og bestyrelser, og hvordan fejrer I og markerer de der ting? Jeg synes, det kommer meget an på, om jeg arbejder i Danmark, eller jeg arbejder i udlandet. Ja. Jeg synes, der er sådan lidt mere hen over hovedet i det anglosaksiske, ikke? England og USA og sådan noget. Der er de sådan lidt mere, ikke? Hold kæft for, vi sejrer, og vi har rykket os, og sådan lidt fejring, og nu skal vi falde med en flaske. Hvor der er sådan lidt, der går noget kommunalt i os en gang inden i Danmark, sådan lidt sådan, så har jeg set en leder virkelig lave en eller anden performance, og så begynder jeg at rose dem, ikke? Og så, så skal vi også lige slappe lidt af nu, skal vi heller ikke længere. Ja. Så der er også, der er nok, i Danmark kan man godt få hugget hovedet lidt af, og stikke det lidt for langt op. Ikke? Ja. Men jeg vil også sige, at nu sidder jeg så og driller Danmark. Ja. Det er måske det land i verden, sammen med kanadierne og hollænderne, der er allerbedst til at bruge folks talenter. Okay. Vi er ikke så gode til at forventningsafstemme med vores folk, men vi er faktisk vanvittigt skarpe til at bruge vores folks talenter. Desværre betyder det kun, at 40% laver det, de burde lave, men det er stadigvæk væsentligt højere end i andre lande. Ja. Altså i Kina, der kan du let blive en robot, og i Japan kan du let blive en robot, ikke? Mm. Og så skal du bare lave ting, som du egentlig ikke gider at lave, men det gjorde min far, så gør jeg det, ikke? Ja. Hvor det, vi er faktisk gode til i Danmark, lyt til os selv, og finde ud af, hvad er det, jeg skal lave? Hvordan er det, jeg skal være anderledes? Ja. Super interessant. Så det her med selvindsigten, og nu siger du robot og ikke robot. Ja. Fordi hvis vi nu tager udgangspunkt, du er jo ikke en robot, du er jo et fantastisk individ og levende menneske. Og jeg spørger mange af dem, som er med i podcasten her, hvis du nu skulle vurdere dig selv på en skala fra 1 til 10, ja. Hvor, fordi du har lige givet en tilbagemelding på en test og er på kontoret, og andre gange er du ude og skal lave præsentationer eller undervise og uddanne. Så hvis du skulle vurdere dig selv på en skala fra 1 til 10, når du er på, altså skal præsentere noget eller undervise, hvor vil du så vurdere, at du befinder dig på den her 1-10-skala i form af at være mental vinder? Altså nok sige, på tilbagemeldingerne, der kan jeg befinde mig på fra 7 til 9, men jeg prøver at lægge pænt deroppe af. Jeg vil helst op over røre 9. Ja. Nogle gange, når jeg underviser, vil jeg sige, der ligger jeg nok fra 8 til 10. Ja. Altså jeg er virkelig sådan bare, og det er jo fordi, at når man laver undervisning, så får hvis du kigger på mine talenter, så har jeg gang i rigtig mange af dem, når jeg laver undervisning. Ja. Og det vil sige, at jeg bruger mig selv mere helt, måske, end jeg gør nogle gange på hvad hedder det, tilbagemeldingerne. Ja. Så der er sådan måske 10 talenter i gang på en undervisning, og der er måske 5 i gang på en tilbagemelding. Ja. Så i det, nu siger jeg det daglige arbejde, ikke, om vi kan kalde det, og kontra præsentationer. Hvor ligger du så hen i dit daglige arbejde på 1-10-skalaen? Jeg vil lægge mig højt, men jeg vil også passe på med at lave sådan en, jeg ligger altid på 10. Ja. Jeg kan mærke de dage, hvor jeg har været på 10, men jeg vil nok lægge mig på dårlig dag 7 stykker, en almindelig dag 8 stykker. Ja. Så jeg har meget sådan, prøver at tænke over, hvordan kan jeg få den fede energi på, hvordan kan jeg gøre det bedre, hvad skal jeg gøre i dag, som er lidt anderledes end i går og sådan noget. Så jeg prøver at gøre nogle ting. Mm-hmm. Lykkes jeg altid med det? Nej. Nej. Så du ved, gad den yngste ikke spise en grød om morgenen, og vi kom lidt for sent afsted til skolen og sådan noget. Så selv jeg blev fanget i det, selvom jeg faktisk er måske den, der ved allermest om, hvordan skal jeg så reprogrammere mig. Men nogle gange når jeg til klokken, du ved, kvart om et om eftermiddagen, før jeg lige får tænkt, shit mand, jeg har bare gået rundt og kørt tabermentalitet hele dagen. Ikke? Ja. Det er jo godt at høre det der, fordi nogle gange skal jeg tænke, okay, Torbjørn har altså bare styr på sit shit, men okay, du er lidt menneskelig alligevel. Ja, man kan godt blive fanget af det. Men jeg prøver at holde øje med det. Mm. Og det tror jeg måske er det vigtige, altså, og hvis du ikke er god til det, for eksempel folk, der er lavt på optimistiske, det kan være at betale sig for dem at lige tænke over dagens muligheder. Ja. Fordi der kan de tit kigge væk fra. Det kan godt være fordelen for dem, der er optimistiske, også at tale sig og tænke over dagens udfordringer.
som jo egentlig går lidt den modsatte vej. Ja. Men simpelthen for at dække sig også sin ryg lidt mod det, der er ens udfordringer. Ikke? Mm, ja. Og så resten af dagen bare køre igennem på sine talenter. Ikke? Ja. Men man behøver ikke kun tænke på, jubi, jeg vil kun det her, og begrænse sig selv. Altså, hver dag en lille udfordring kan være rigtig, rigtig godt. Ikke? Ja. Hvad skal der til for, hvis vi kigger fremad, altså, hvad skal der til for, at du kommer højere op på skalaen? Er der nogle ting? Altså, jeg har jo haft sådan en luksus de senere år, hvor at jeg kunne ansætte folk til at dække mine non-talenter af. Ja. Og det er en rigtig fed måde at arbejde med sine egne talenter. Fantastisk. Så nu Torbjørn, jeg er for eksempel typen, der altid var forsinket med min bilag, ikke? Kørselsbilag og sådan noget. Ikke? Ja. Og så nu har jeg en Ulrik og en Julia, der sørger for, at det bliver kørt hver. Og så har jeg en Magnus, der er god til at kigge på mine slides og rette dem for fejl og sådan noget. Ja. Så der er en masse ting, jeg ikke skal bruge energi på. Så jeg er sådan nok... Jeg er sådan en af de mennesker, der har et luksusliv med, jeg bruger måske 80% af min dag ind i mine styrkeområder. Sådan. Ja. Og det er ikke særlig mange, der får lov til det, så jeg er den sidste, der skal bede til verden. De fleste af os, vi er jo faktisk lykkelige, hvis vi får lov til at bruge 30-40% af vores dag ind i vores styrkeområder. Mm. Så er vi faktisk ret glade mennesker. Ja. Så lige her, der synes jeg, at jeg er måske lidt mere luksus, end gennemsnitsmennesket er. Ja. Og det er min force, men jeg har jo været der, hvor jeg skulle lave det hele selv, og alting selv, og kontere alle bilag og så videre. Så jeg har været det andet sted, og det var virkelig en dårlig måde at bruge mig på. Ja. Men man har perioder i sit liv, hvor man skal være bredere. Ja. Men det vi ved faktisk fra studier er, at folk, der lykkes med deres liv, det er folk, der bevidst arbejder på at komme mere og mere over i deres talentside. Og så bliver de cirka 3 gange så lykkelige som gennemsnitsmennesket. De har også en tendens til at blive både rigere og bedre gift og færre skilsmisser og færre sygdomme. Og der er alle mulige spændende ting, der bare er derovre. Okay. Men for mig har det her, altså nu lyder det meget let, men det har taget mig 22-23 års bevidst arbejde og komme derhen, hvor jeg kan sige, 80% af min dag laver jeg egentlig det, jeg har lyst til. Ja. Så det er også lidt let for mig at sidde her nu, ikke? Det er det. Men, yes. Hvor der var siddet en ude på den anden side og tænke, shit, jeg blev leder for en måned siden, nu skal jeg i gang, ikke? Ja. Og det kan godt tage tid at komme derhen. Ja. Det, der var dilemmaet i de gamle dage, var, at vi havde ikke særlig mange værktøjer til at hjælpe os. Det hele var på mavefornemmelse eller dårlig test. Ja. Hvor i dag, der har vi meget bedre uddannet coaches i dag, end vi havde i gamle dage. Vi har meget bedre værktøjer i dag, end vi havde i gamle dage. Så vi kan også rykke meget hurtigere, end vi gjorde i gamle dage. Ja. Så inden sådan lidt hårdt sagt, så er det blevet lettere. Til gengæld så vil jeg jo sige, at det er også blevet mere forvirrende, fordi du kan så mange flere ting i dag. Ikke? Så der er meget, der trækker i dig. Ja. Og hvis du spreder dig for meget, så kan det meget let blive sådan underholdning frem for virkelig at opfylde noget stort i sit eget liv. Ikke? Det er så godt. I går havde jeg Osama Salama i podcasten, som vi snakker omkring passion. Ja. Og så kom ordet fordybelse op hos mig. Det kommer til at tænke på det, du siger nu. Og nogle gange så går snakken, at der er nogen, som er optaget af at snakke generation og generation X, Y, Z og millennium, så andre siger, nej, sådan kan vi ikke generalisere. Ja. Men noget af det, som jeg i hvert fald hører, der foregår i medierne, det er den her med, at de sabber, de unge, altså dem, der er sene teenager og starter 20'erne, er svært ved at holde fokus. Hvad er din oplevelse af det, eller dit syn på det? Skal jeg være lidt hård, så mener jeg jo, at hver generation bliver bedre. Ja. så vores børn er meget bedre, end vi er. Men okay, vi er jo den første generation, der havde en remote control. Ja. Så for vores forældre var vi jo sabbere. Ja. Okay, vores børn er de første, der havde så mange apps og sådan noget. Så for vores generation er de sabbere, ikke? Ja. Mine forældre, de var Beatles-generationen, ikke?
og de hørte forskellige rockbands og sådan noget, ikke? Hvor deres farfar hørte kun Mozart og en anden. Ikke? Ja. Så de var jo også sabber. Ikke? Ja. Og sådan er det, som verden spreder sig ud, så kommer der flere og flere muligheder. Ja. Og det er faktisk både godt og et problem, mm-hmm. fordi det gør det der med, du har meget ret, at for få vindermentalitet skal du nok fokusere på noget. Mm-hmm. Altså du skal nok sige, det her, jeg går fuldt efter. Ja. Hvor at det der med, at jeg går efter alt, så ender det tit med at blive lidt middelmådig. Ja. Men er de så meget anderledes end os? Vi ved fra mange psykologiske tester, vi har lidt større ego, når vi er unge, og så falder det med livet. Til gengæld er vi også lidt mere sociale, når vi er unge, og så falder det lidt med livet. Ja. Altså, og det har ikke ændret sig. Altså, så vi havde vores Leo Schmidt, som er vores forsker. Ja. Han kørte de 12 største studier sammen på generationskløft. Og sandheden er, når du kigger på dem, så kan du ikke bevise en generationskløft. Men jeg vil så sige, der er alligevel noget, der er anderledes. Og det er mængden af muligheder, de der stakkels unge mennesker bliver udsat for. Ja. Altså, hvor mange sportsgrene de kan gå til, hvor mange muligheder de har for at blive underholdt af noget andet. Ja. Ikke? Hvor at du og jeg, hvis vi skulle underholde os, så røg vi i haven, ikke? Og så kunne vi løbe rundt derude, ikke? Ja. Hvor de har 638 apps, der kan underholde dem i stedet for, ja. Og så videre, og så videre. Ja. Men jeg har også siddet for eksempel og kigget på min yngste, og så set ham lege med sine venner på Roblox. Og så skifter de jo lege. Cirka hver kvarter, så skal de over og lave en ny lege. Mm. Og når jeg så kigger på ham ude i haven sammen med tre venner, så skifter de lege, det skifter app ude i haven, og nu vil de så hellere lege fægtning med det der, eller kravle i træer, eller bygge hule. Ja. Og måske er det ikke så anderledes, som vi tror. Men der, hvor jeg tror, verden kan være vild for de unge, det er et, så er de blevet bevidste om, at de skal gode ledere. Så vores generation, vi fik bare at vide, at vi havde en leder. Ja. Og så skulle vi rette ind. Ja. Den går ikke i dag. Hold nu kæft, så er du færdig. Ja. Altså, en firma, der tænkte, at vi har altid haft middelgode ledere, det må vi kunne fortsætte, de er døde i dag. Ja. Altså, de unge vil ikke være, gider ikke være hos dem. Så der har generationen ændret sig meget. Ja. Om end det var jo lidt det samme ungdomsoprør, der foregik tilbage generationen. 60'erne, ja. Yes. Så er det her bare den næste overbygning på det. Ja. Så du er nødt til at have super specielt teamledere i dag. Ja. Ellers mister du dem. Og så er det det der med, at de unge, jamen altså, vi havde en økonomisk og en merkantil kantmærker, ikke? Jeg kan ikke huske, hvad det er. Er det 49 forskellige kantmærker, du kan tage i dag? Hvad for en er rigtig for dig, ikke? Ja. Og der kunne jeg altså godt, hvis jeg var Torbjørn 20 år, stå en lille smule og blive lidt rundbarberet over, skal jeg vælge til højre og venstre lige ud. Ja. Men 49, ikke? Hvor dengang er du mest salg, eller er du mest økonomi? Ja, ja. Okay, jeg er mest salg, så går du i den retning. Ikke? Ja. Det er fandme svært at vælge i dag. Ikke? Ja. Og så er der samtidig et studie lige ved siden af, hvor der er 39 og så videre, så videre, så videre. Ja. Det synes jeg er lidt hårdt for dem. Ja. Så de bliver forstyrret meget. Mm. De har hele det der med, at de hele tiden har kameraer på sig. Så alligevel vil jeg sige, måske er det den første generation, der bliver lidt anderledes. Mm. Før det vil jeg sige, at generationskløften måske lidt var mere en joke og bare en naturlig udvikling af hver generation, synes deres unge var åndssvage. Ikke? Ja. Hvor at der, vi har altså en ny generation, der er i billede, har som sindssygt mange muligheder, så man kan blive helt forvirret over det. Ja. Og så tror jeg, at det firmaerne skal have en bevidsthed om, det er, dårlige ledere, så får du så dit firma på vej til at dø. Ja. Og det er også, jeg læste et citat, eller hvor du havde sagt det her med, at man skal vælge sin chef og ikke firma eller hvad. Prøv lige at sige noget om det. Ja, men altså det er, nu går vi dig til overchefen over anden chef. Ja. For nogle mennesker vil du være den perfekte chef at have. For andre, for eksempel, hvis du fik en ind, der var skidelig glad med at lære noget nyt, så ville jeg have det dårligt under dig. Ja. For du er alt omkring læring og udvikle sig som menneske og sådan noget. Ja. Men sådan en, der var sådan lidt, jeg er lidt firkantet, jeg kører bare derudad, jeg skal sgu ikke lære noget nyt, og jeg skal bare have to mål, og så kører jeg, og så lad være med at fortælle mig. Ja. Vil nok synes, du var lidt irriterende med dit udvikling og al din viden og sådan noget. Ikke?
Men over under en eller anden chef vil den samme person synes, det var den fedeste chef. Ja. Og den chef var måske dit mareridt. Ja. Og derfor skal vi lidt have en bevidsthed om, og det er derfor, man skal allerede som ret ung begynde at have en fornemmelse af, hvad er min talent, hvad er det for en chef, jeg leder efter. Ja. Fordi godt være, at du får det fede job, men hvis du og chefen ikke passer sammen, så kommer du til at fejle i det. Det ved vi meget, meget klart fra Harder studier. Ja. Specielt tilbage fra 2012, 13 og 15, at du kan være den helt rigtige person til jobbet. Du kan egentlig synes, firmaet er fedt, du kan synes, produktet er fedt, alle de der ting, de passer. Ja. Passer dig og chefen ikke sammen, så kommer du til at fejle. Ja. En chef afgør i virkeligheden sådan lidt skjult 70% af dit engagement. Og det vil også sige, om du kommer til at blomstre, eller du ikke kommer til at blomstre, er sindssygt vigtigt. Ikke? Og snakkede faktisk med en i forgårs, som netop havde oplevet det her, hvor at vedkommende havde fået en chef, og han havde givet det et år, og han følte bare ikke, at chefen så hans talent eller det, han var god til. Ja. Men tværtimod, det han ikke var god til. Ja. Og nu har han så skiftet job og netop selv valgt det, og han er så glad. Ja. Ja. Men hvor for eksempel min Julia, hun ville elske at arbejde for den samme chef. Hun kunne godt lide en chef, der hele tiden er kritisk og hele tiden på beatet, og du skal op dig lidt på det der og sådan noget. Ja. Hun er sådan meget pligtstyret. Ja. Så hun synes, en god chef, det er sådan en lidt overkritisk chef. Ikke? Ja. Og andre vil bare tænke, åh, det var det værste, det skulle jeg aldrig have. Ikke? Ja. Så vælg dine træner, vælg dine chefer. Ja. Hellere end at vælge dit job. Har du en fed chef i et lidt lavere job, så skal du eddermame nok komme op i det federe job. Ja. Men får du det fede job med en lorte chef, så skal du eddermame nok miste det job. Ja. Og nu begynder vi at sidde ude som recruiter og tænke, nå, det gik ikke godt, det job, hva'? Og så får du ikke det næste fede job. Så hellere vælg den rigtige chef, og så kom derhen på jobbet, end at vælge den forkerte chef og ikke gøre det. Ja. Og der kan talenttesten eller den der selvindsigt være rigtig god hjælp og guideline til, og hvilken type. Og da vi blev sendt på arbejdsmarkedet, der havde vi slet ikke tænkt over sådan nogle ting. Altså, jeg tror, jeg er første årgang, hvor man kunne læse noget psykologi. Ja. Men de unger, der kommer ud i dag, er så både mediebevidste og selvbevidste, og har talt psykologi nærmest fra første klasse og sådan noget i den stil. Så der er generationen måske alligevel lidt anderledes, end vi var. Ja. Fordi der er en meget større bevidsthed om, hvad vil jeg have i mit arbejde? Hvad skal mit arbejde give mig? Hvor vi var bare sådan noget, jeg fik en elevstilling. Jeg har fået et arbejde. Ikke? Ja. Og det var også igen, vi havde en ungdomsarbejdsløshed på 20%. Ikke? Ja. Det har vi ikke engang haft de dårligste år, de sidste 10 år. Har vi haft en ungdomsarbejdsløshed på 6%, tror jeg. Det vildeste, vi har haft. Ja. Så gode ledere, ja, men vigtigt. Også lidt forskellige ledere. Ja. Ikke alle. Ikke copy-paste den samme type. Nej, det er et vigtigt pointe. Ja. Torbjørn, det er helt vildt spændende det her. Ja. Nu, vi skal lige dykke lidt mere ned i dig. Også. Det vil sige, vi skal ind bag skærmen. Men i forhold til det her, nu jeg arbejder med NLP, neurolinguistisk programmering, og det er noget, som du er knivskarp på. Ja. Og en af tingene her, nu har vi snakket omkring det her med, hvor ligger du henne, når du er den bedste udgave, eller har mest mental vinderadfærd. Ja. Så når nu den er på toppen, den her følelse, eller hvad er det så egentlig? Og der er tre ting, jeg gerne vil vide. Hvad er det, du ser for dig på din indre skærm, når du føler, nu er jeg bare på en 10'er mental vinder? Hvad er det, du hører? Mm. Og hvad er det, du mærker? Vil du ikke prøve at dele det med lytterne? Jeg tror, at hvis jeg skal sige ser, så næsten som jeg har forstørrelsesglas foran min verden. Ja. Så alt står meget, meget, meget skarpt. Det er ligesom den person, jeg sidder og taler med. Jeg ser ikke andet end den person. Det er bare sådan fuldstændig, du ved. Jeg kan se hver eneste pore. Jeg kan se, ej, nu skete der en lille smule med en rød prik på hans øjekind. Det er bare sådan helt vildt skarpt står folk. Ikke? Så om, at jeg har taget nogle briller på med to størrelser højere, end jeg normalt bruger. Ikke? Ja. Og så inden i mig, følelsesmæssigt, der er ro. Og det lyder sådan underligt. Der er sådan, også en begejstring, men der er sådan en... Jeg sidder ikke og tænker over, hvordan jeg har det. Nej. Jeg er bare sådan, jeg er på en vej, og hvis vi pisker derud af, jeg har det dejligt,
Meget tit, så kan jeg sådan, lige pludselig, så er der en, der siger, gud, nu er der gået 3 timer, og jeg sidder bare sådan, der er gået 10 minutter, hvad taler du om, ikke? Altså den der flow-fornemmelse, ikke? Ja. Så der er sådan en ro, men også en høj energi-følelse i det, ikke? Mm. Ja. Jeg vil sige sådan, man har det godt i maven, men også sådan, føler, man har enormt meget energi. Ja. Hvad var det sidste spørgsmål? Jeg må lige spørge ind til det her med følelsen, for nu siger du noget med maven. Hvor mærker du følelsen hen rent fysisk? Roen og behageligheden. Og... Jamen altså, det er noget med, at der er ro i maven. Mm. Og så er det noget med at føle sig om, batterierne er let op. Altså, så man har sådan lidt mere, man er lidt højere op, man er lidt mere strukket ryggrad på en eller anden måde. Ja. Man er et lidt højere sted, så sådan, ja, det føles som, at det her, det kører bare. Jeg behøver ikke tænke over energi, jeg behøver ikke tænke over følelser, jeg behøver ikke... Det er bare godt. Ja. Så det, det er hviler, så fint. Ja. Hviler i sig selv med en høj energi. Ja. Men også bare den der med den ændring, der lige var i dit kropsprog også. Ja. Man siger, okay, brystkassen lidt mere frem, mere rank oprejst. Ja, præcis. Sandsynligvis starter i maven og spreder sig måske op til siden. Ja, eller måske så går der nær ro på maven. Mm. Hvor jeg har indlevende højde, sådan nogle følebamser, kan man sige til dem, der sidder derude. Ja. Og så når jeg er i sådan et fedt flow, så jeg vil ikke sige, at de forsvinder, men der er bare ro på i mig, på en eller anden måde. Og så sidste spørgsmål, det var, hvad hører du? Hvilke lyde er der? Hvis jeg, der er jeg er ikke særlig, men jeg vil sige, at du bliver klarere. Så det er lidt ligesom det visuelle. Ja. At folk kan tale meget lavt til mig, og alligevel så hører jeg meget tydeligt, hvad det gør. Ja. Så der er den her fokusering, hvor jeg føler, at jeg hører tingene. Og så vil jeg sige lidt igen, hvad jeg ikke hører. Fordi sammen med roen i maven, så holder alle de sådan, tankerne op i hovedet. Ja. Altså så er der ikke særlig meget sådan, gud, kan han lide mig, eller synes han det her godt, eller bla bla bla, altså sådan noget, sådan alle de der som ting, som kan få en til at defokusere, eller sådan noget, det forsvinder. Så i virkeligheden vil jeg sige, at jeg hører ikke noget, når jeg er rigtig koncentreret, ud over den, jeg koncentrerer mig på. Ja. Stærkt. Tak. Ja. Velbekomme. Ja. Yes. Se, vi er ved at nå hen til enden her, og der er et par spørgsmål tilbage. Ja. Og det ene spørgsmål, for ligesom at prøve at summere det her, vi har været igennem, som har været enormt spændende og med rigtig mange gode guldkorn. Ja. Men hvis du nu skulle give 3 gode råd til lytterne og seerne, der er med på den her podcast, i forhold til, at hvis de gerne vil være mentalt stærkere eller prøve 1% bedre hver dag, afhængig af, hvad det så handler om. Så 3 gode råd til at... Der er sådan lidt obvious en. Gå ind og tag en gratis test. Find dine 9 toptalenter. Og så hver dag tænk over, hvornår på specielt dine top 3-5, tænk over, kan jeg lave et eller andet i dag, hvor jeg bruger dem? Og den gratis test, den kan man gå ind på t-u.dk og tage. Ja, og så får du en light udgave, hvor du kan sådan lige sidde og få en fornemmelse af, hvad er talenterne, og så spørger dig selv, har jeg brugt dem i dag, og hvordan bruger jeg dem i dag? Mm-hmm. Ja. Fordi det vil give dig noget energi til også de svære ting. Og det vil sige, at den der 1% mere kan måske komme af, nu har jeg for eksempel dig, vil jeg sige, sådan, så læs dog lige 10 minutter en bog, som du synes er spændende. Ja. Fordi så kan det godt være, at du bagefter skal lave et eller andet, der nu sidder jeg med din talenttest, som var meget systemisk måske, sådan meget, hvor du skulle følge en masse regler og sådan noget. Sådan noget ville du ikke nødvendigvis bryde dig alt for rigtigt. Meget om. Men hvis du lige fik, du læste 10 minutter om morgenen og 10 minutter om aftenen, så gjorde det ikke noget, du lige skulle lave det der. Ja. Der var lidt møgbesværligt midt på dagen, fordi du vidste, ah, nu skal jeg snart læse igen, nu skal jeg snart der. Mm. Ja. Så der kan godt være lidt det der med at også forstå ens non-talenter og så sige, om jeg gør lige det i en kort, brændende periode, så får jeg lige lavet noget, der er kedeligt. Men så på hver side pakker jeg det ind i noget, jeg synes er fedt at lave. Ikke? Ja. Det kunne sådan være, det kunne være en anbefaling. Mm. Og så er det, vælg din træner, vælg din leder med omhu. Ja. Og hjælp den. Altså det er 18% af verdens befolkning, der kan læse mennesker.
Det er svært leder, der kan læse mennesker. Det er 18%, der kan læse mennesker. Så fortæl din leder noget om dig selv. Jeg kan lide at lave det her. Mm. Fortæl din leder, hver gang du har fået en opgave, du synes var fed. Du behøver ikke engang sige dem, der er negativ. Bare sige, at det var topfedt, Bjarne, den der, du gav mig for den der. Det er lige mig. Ja. Okay, de registrerer det. Og så kan det godt være, at han skal høre det 2 gange, eller skal høre det 20 gange, ja. Før. Måske skulle jeg give Torbjørn flere opgaver af den slags. Ja. Så det der med at træne din træner, træne din leder i at forstå dig, og ikke regne med, at det er bare sådan noget, det må de da kunne, det er min leder, det er min træner, det skal de forstå. Ja. Men gør andre bevidst om, hvad du kan lide, fordi så begynder de også at spille dig god. Det kunne nok være min 3 super. Hovedråd. Rigtig godt. Yes. Ja. Nå, Torbjørn, du er jo stadigvæk ung. Men du har jo også været yngre jo. Ja, et spørgsmål, vi også har her, det er, hvis du nu skulle give dig selv, altså dit yngre jeg, et rigtig godt råd. Hvordan vil det råd så lyde, og hvilken alder har du? Der er mange, der banker på døren. Ja. men jeg tror i virkeligheden, hvis jeg skulle give mig selv et godt råd, så tror jeg også, der er noget godt ved i sine unge år at gøre en masse ting forkert. Ja. Så der er, jeg kan huske, jeg havde på 2 år havde jeg 6 ledere. Og de blev bare fyret hele tiden, og hver gang jeg havde lært mig kæde, så blev de fyret og sådan noget, fordi jeg var i en lidt kaosorganisation på det tidspunkt. Ja. Og jeg kan bare huske, at jeg var bare så bitter over, at jeg ikke fik den gode leder og sådan noget. Men jeg lærte sindssygt meget af alt det, der gik galt, ikke? Ja. Hvilket faktisk gjorde jeg selv ind med at blive leder og sådan noget af den stil. Men dengang var jeg sådan meget forbistret over alt, hvad der gik galt, og kunne godt sådan lidt blive børnefornærmet over, hvorfor kører livet ikke på den der fuldstændig lige streg. Ja. Og i dag sidder jeg jo lidt og tænker, kan jeg vide, om det ikke var den periode, der gjorde mig hurtigt klog? Mm-hmm. Så der er også sådan, måske kunne det være et råd om, lad være med at ærger dig over spildt mælk, mere kig på den spildt mælk og kig se, og hvad skal jeg så gøre, for at jeg ikke spilder igen? Mm-hmm. Altså så life happens. Ja. Lad være med at føle dig for fin til at life happens, eller føle dig for folk, verden er efter mig. Ja. Bare ved, at livet kører altså ikke på de her fuldstændig lige motorveje. Mm-hmm. Så den her accept af, at det er sgu meget godt, der sker en hel masse, fordi så lærer du dig selv at kende, og når du lærer dig selv at kende, så kan du pludselig begynde at apply yourself to the world, er der en, der engang brugte det udtryk. Ja. Og derfor så ville nok min unge jeg, Torbjørn, 18, 19, 21 år, ville jeg sige, Torbjørn, der kommer til at ske så meget lort, og du kommer til at blive så pisse børnefornærmet over det. I stedet for at lave hver ting om til en læringsting. Altså se på hver ting og tænke, okay, hvad lærte jeg om mig selv der? Hvad lærte jeg om verden der? Og lad være med, fordi jeg kunne godt lidt dengang, der kunne godt blive børnefornærmet. Mm. Kunne det virkelig være rigtigt, at de 2 første år, jeg arbejdede, jeg havde 6 ledere, og hvordan kunne verden behandle mig så ondt og sådan noget? Ja. Men det var det, der gjorde mig selv til leder dengang. Ja. Og jeg var faktisk sådan, jeg kunne godt blive bitter over det, helt indtil jeg var i slutningen af mine 30'er, over sikkert noget rod, jeg startede i at flokke amatører og sådan noget. Ja. Og da den her en viden om, at verden er fandme underlig, og den ikke er let at glide igennem, men at vi skal igennem det underlige for at blive dygtige, det tror jeg egentlig er ret vigtigt. Ja. For der er jeg ikke sikker på, at jeg havde en vindermentalitet til at starte på. Okay. Var sådan lidt børnefornærmet over, med alt det jeg gør, så på verden skulle der behandle mig lidt bedre. Ja. Ja. Så se modstand som noget, der gør dig federe, dygtigere og bedre til det du skal senere. Ja. Og for mig, som har det lærende talent på førstepladsen, så kan jeg så meget forstå det. Ja. Og de af os, der ikke har det, kan det godt være, okay, så hørte det lige en enkelt gang, hvad han sagde, fordi jeg synes, det var et rigtig godt råd til det yngre jeg. Og det må man gerne stjæle, hvis man er. Yes, yes. Fedt. Torbjørn, hvis du nu skulle invitere en ind og sidde i din stol, hvem synes du kan være interessant og høre omkring det her mentale vinder adfærd? Jeg ved ikke, om du kan få fat i, men jeg tænker sådan lidt
der er et stort scale-up-firma, der har en super spændende direktør. Dixa hedder de. Ja. Og sådan en af Danmarks største scale-ups, så de er virkelig også ved at blive store internationale. Deres direktør, Mads, han er bare sådan en, der... han har det vildeste liv, og du ved, han var scale-up-succes allerede, da han var 24, men han har også virkelig prøvet at få bank af livet, og du ved, han er sådan en... hold kæft, han er en oplevelse, ikke? Ja. Og en, der virkelig har lært sig at have en fed vindermentalitet, og som jeg tror, mange folk vil blive super inspireret af. Ja. Så CEO'en for Dixa, han var sådan en, hvor jeg ville bare... Ham tror jeg sgu, der er mange om på den anden side, der ville sidde og tænke, wow, hvor er det fedt, jeg så ham holde en tale her forleden. Ja. Og selvom det var over nettet og sådan noget den stil, så var det lige før, jeg kunne mærke nettet bosse af, at han fortalte om, hvad han har gjort og sådan noget den stil. Og han har noget rigtig, rigtig fedt. Men super. Der kunne jeg også nævne en scale-up-gut, som man kunne nævne Shaping New Tomorrows, Kasper Ulrik eller deres designer. Christoffer kunne også være super spændende. Ja. Og der kunne også være sådan nogen som Goodiebox-direktør. Han er eddermame også en mand, der har, du ved, alt fra at være personlig advokat for Mærsk Mc-Kinney Møller til du ved sådan noget. Der er mange fede folk, du kunne sætte her, og som kan fortælle om det der med både at have modstand, men at komme hen over bakken og lykkes alligevel. Ikke? Ja. Fedt. Men lige nu, Mads Dixa. Mads Dixa, yes. Det er noteret. Godt. Det har været en fornøjelse, Torbjørn. Det har været en kæmpe fornøjelse. Tusind tak for, at du vil inspirere og dele ud af alt det, du har i din store værktøjskasse. Mange tak.